nå, det er jo en af Perus, hvad skal man sige, nationalretter eller delikatesser. Ikke noget, de spiser hver dag, men de spiser marsvin til særlige lejligheder, fødselsdage, fester og bryllupper. Og det skulle være yderst delikat, minde noget om kylling, men mere rich på forskellige gode ting. Jeg har forberedt mig på det her i måneder. Det her, det er den mindste, jeg kunne købe. Og jeg skal simpelthen prøve det. Så jeg håber, jeg kan holde det i mig. Men lækkert ser det ud. Lille marsvin. Nå, lille ven.